Når man så mange har solgt sejletøj og teknisk tøj i mange år, så er det svært at blive sådan super begejstret altid, når man får nogle nye varer ind på, i showroomet. En af de absolut fedeste ting, som kommer til at sidde for mig, det er den her nye sortshjælpemeter varer fra Nordsales. Det er en sortshjælp, som på bagsiden har en membran, så den er i teorien 100% vandtæt. Den er bare ikke tæppet i syning, så den er ikke vandtæt i syning, men selv materialet er vandtæt. Så ser det som en windbreaker. Og så er der bare super meget stretch i metervaren. Du kan virkelig strække sig og føle kroppen i alle dine bevægelser. Der er sådan et Nordsales gummilogo hen over brystet her, der er en hætte på. På bagsiden, hele indersiden, der er sådan en lidt vaflet flis, der gør, at det giver noget isolation og noget varme. Og så har du en god lomme her, du kan gå og varme dine hænder i. Super cool sovshjælp fås i den her, og så fås den i en blå farve. Hvis man synes, det her med hætten, og det er sådan lidt for... Det er ikke lige ens egen stil, så i fuldstændig samme metervare, der laver vi det som viste, både til herre og damer. Og vi laver det som gennemlynet jakker til herre og damer. Kommer i fire forskellige farver. Sovshjælp vil jeg sige, den er, jamen, brugt som let stykke overtøj. Det er også være okay at bruge det som en kombination med et par sejlerbukser, hvor det er kun lige brug for noget på bagenden for at holde dig tør, og så have den som sådan en let top, inden himmel og hav går i stå i et. Super cool!